Og så ligesom tænke på, hvad hvis det var selv? Hvad hvis du ikke havde nogen hænder eller arme og stemme, og så skulle du forklare mig, at du havde ondt mellem skulderbladene? Altså, hvordan vil du gøre det? Det kræver rimelig meget, at man stoler på hinanden, specielt som hest. Der skal noget tillid til. Så det er altså dit ansvar at lytte til din hest. For det er jo altså dig, der skal vise hesten, hvor det er, at den tager jeg lige igen. For det er altså dit ansvar at lytte til din hest. Fordi din hest skal jo kunne have tillid til, at den kan vise dig, hvor at dens problem sidder. Det er også derfor, jeg synes, det her citat fra Albert Einstein, det kan jeg vildt godt lide. At gøre det samme igen og igen og forvente et andet resultat. Ja. Så når nu din hest viser dig noget, så hjælp den, og ikke bare tro, den altid har været sådan. Altså det er jo for eksempel først, når jeg har fjernet en hovedpine på en hest, at ejeren af hesten kan se, at den har haft hovedpine, fordi dens øjne ændrer jo fuldstændig form fra, at de var helt trekantede, som I så før, til de bliver runde. Og så har den måske formentlig heller ikke helt været glad for at blive rørt så meget i hovedet før, og lige så vil den gerne kæles i hovedet. Så er det, man kan se, at hesten har faktisk haft et problem. Så er der min vigtigste opdagelse. Og altså, der er ingen quick fix. Hvis man skal have sin hest i behandling hos mig, så skal man ligge cirka 4 tider hos mig. Og det er ikke, fordi man skal betale med det samme, men man skal sætte 4 tider i kalenderen. Det er fordi, jeg kan godt have noget ventetid. Så når jeg først går i gang med en hest, så er det altså vigtigt, at behandlingerne kommer sådan lige løbende efter hinanden. Også fordi, at når jeg ligesom har fundet ud af, hvad der er med hesten, så er der jo også alt med noget træningsting, og du skal have lavet om, at der er måske noget udstyr eller noget tilskud, hvad vi nu finder på. Og når jeg kommer ud første gang, så går jeg hele hesten igennem, så screener jeg hele hesten. Så kigger jeg efter skævheder i kroppen, og ømme muskler, og om der er problemer med nerverne, eller ondt et andet sted i kroppen. Og så begynder jeg jo selvfølgelig at behandle, og så laver vi jo et samarbejde om med, hvad der skal ske med hesten fremadrettet, og om du kan gøre noget anderledes her og nu. Eksempel, hvis din sadel er et problem, eller hovedtøjet ligger forkert, ikke, så begynder vi at rette på de her ting. Og så er der jo rytterens historie. Altså første gang jeg kommer ud til jer, der bruger jeg rigtig meget tid på jeres historie. Og det er fordi, at tit når jeg kommer ud første gang, så står I faktisk og fortæller mig, hvad det er, hesten fejler. I ved det bare ikke. Så og det er jo sådan noget med, når jeg ligesom får gravet lidt ind i jer, så får I sagt en masse ting, og så begynder jeg jo ligesom at kan regne ud, hvad er det, der er galt med den her hest, ikke? Og det er, at I skal også bare lære at stole på det, I føler, fordi I har tit haft fornemmelsen af, at der har været noget i den her retning med jeres hest. Så når nu I lærer at stole på den mavefornemmelse eller intuition, I får fra jeres hest, så, og ikke høre på, hvad alle andre prøver at fortælle jer, så begynder det altså også at blive meget nemmere. Og min gennemgang af hesten bliver også nemmere. Og så er det ikke kun symptomerne, vi lige pludselig ser. Så finder vi rent faktisk årsagen til, hvorfor hesten har de her udfordringer. Så derfor så er det jo, at vi har fokus på årsagsbehandling og ikke symptombehandling. Så er der jo også det med, at heste er forskellige, og de har forskellige livsfaser. Nogle heste, de trives for eksempel med lidt motion, og nogle skal have rigtig meget motion for at fungere. Og for eksempel har du en gammel hest, jamen så skal den jo have mere tid til opvarmning. Og måske så skal den ikke gå en flok med en masse unge bøller, altså som vil lege hele tiden. Så bliver det jo en sur gammel hest, ikke? Så i stedet for så finde en lidt mere pensionistgruppe til den, så den trives bedre. Altså de forandrer sig fuldstændig ligesom os. Vi er jo også træt af larmende børn, når vi kommer op i en vis alder, ikke? Sådan er det altså også med vores heste. Og har du en hobby, så hold øje med hendes cyklus. Altså der virkelig anbefaler, at I bruger en kalender til det. Fordi så kan man over længere tid danne sig et billede af hendes cyklus. Altså måske vil hun jo ikke trykkes med skinklerne op til brunst. Det kan også være, at hun bliver rigtig hysterisk op til brunst, og ikke vil gå frem og sådan noget, men så skal man jo det skal hun jo have lov til. Altså, jeg tænker, vi er mange kvinder, der sidder her, og vi ved godt, hvordan det er at have menstruationssmerter og sådan noget.
så har vi ikke lyst til, at der er en, der trykker os i siden og siger, at vi skal løbe afsted, vel? Det er altså det samme for vores hopper. Altså jeg tænker tit på, da jeg var en ung kvinde, eller pige, altså jeg led rigtig meget af menstruationssmerter. Altså jeg tænker, hvis jeg havde været en hest dengang, så var der altså nogle ryttere, der havde fået sådan nogle flyveture. Så altså det synes jeg godt, det synes jeg er en ret god idé at tænke på med det med kalenderen. Men jeg har faktisk også haft glæde af at føre kalender på min egen hest, fordi den har været i genoptræning. Og det har været en måde at se, hvor langt den var i træning, fordi nogle gange så kommer man nok til at gå lidt for hurtigt frem, eller for langsomt, men tit for hurtigt. Og så kan man se, okay, nu har jeg trappet lidt mere op med det her, ikke? Bliver den så lidt stram, eller hvad sker der? Og så har man købt al verdens tilskud til denne her hest, der er i genoptræning. Og man kan jo ikke huske, hvad der virker. Og det kan jeg i hvert fald ikke, og det hører jeg rigtig tit. De er jo sådan, det ved jeg ikke, hvornår jeg startede på. Så det der med en kalender på sin hest, det er altså en rigtig god idé. Og jamen altså, resultatet, det taler jo ligesom for sig selv. Fordi når jeg nu kommer ud og får gjort jer opmærksom på de her ting, og jeg så får behandlet problemerne, og du så får ændret, hvad det nu kan være, vi har fundet, jamen så kommer resultaterne jo. Og en af mine vigtigste opgaver, jamen det er jo, det kræver bare altid et forløb. Jeg kan desværre ikke lave et quick fix. Har jeg lige nogle billeder her. Og det er Sar. I kan se på de to øverste, som Annette lige fortalt om. Søde Sar. Han er altså en dejlig dreng. Men der kan I se, at der har jeg fået lov at røre på både ved trigenusnervens udspring og alt muligt. Og vi har jo heller ikke mere med, han får stød. Og på de billederne nedenunder, der kan I se på de to yderste billeder. Det er jo altså rigtig painface øjne, og så det i midten, der er hun blevet behandlet. Hvor stor forskel der er. Så ja. Og det her, det er også nogle heste, jeg rettet, så I kan se, at jeg også kan andet end nerveskader. Det store billede, det er før vi starter behandlingen op på den her hest. Den er meget muskelfattig, som I kan se. Og så er billedet, der er op over den brune hest. Der kan I se, hvor meget mere fylde den har fået i ryggen. Og på billederne af den brune hest nedenunder, der, hvis I kigger på det første billede helt ud til venstre, jeg ved ikke, om I kan se, hvor skæv den er ned gennem brystkassen. Det er lige sket. Altså, den har ikke gået særlig lang tid med det, maks en uge eller et eller andet. Så rytteren synes også, at hun røg en lille smule ned til venstre på sin hest. Men det er skulder- og brystben, der har røget sig en tur, så det har jeg sat på plads på billedet siden af. Så ja. Og en hest i ubalance, det er, at den kan være udadreagerende. Den er ikke samarbejdsvillig. Den har trekantet øje, det har jeg jo set et par billeder af nu. Så kan den være rigtig dyr i dyrlægeregninger, fordi man shopper rundt i alt muligt. Så er den trist og ked af det. Og den kan blive mat i pelsen. Og så det værste af det hele er det, så den så begynder at trække sig væk fra dig. Og så er det, at den er sur. Det er jo også en af tingene. Så nu vil jeg have lov at byde velkommen til Sofie og hendes historie om Jubilee. Det er jo også en historie fra den virkelige verden. Så Sofie, er du kommet på? Ja, det skulle jeg være, hvis du kan høre mig. Det kan jeg. Tak. Så jamen, jeg tager lige en tår her. Jamen, Sofie, hvis du fortæller, vi starter lidt med første gang, vi møder hinanden med Jubilees tungeben. Og lidt om Jubilee, og hvorfor du ringede til mig. Ja, jeg købte Jubilee i sommeren 23. Hun var 11 år, Wales Cup, og jeg havde fået videre tidligere ejer, at hun ikke kunne lide at gå med bid, og hun blev reddet med Hackamore, og det var også sådan, jeg købte hende. Og jeg fik hende inden købet, så tjekkede grundigt hos dyrlæge, mundhule og tænder, at der ikke var noget sådan fysisk i vejen, og det var der ikke. Og startede hende op primært med at arbejde for jorden i lang tid, og så går jeg i gang med ridningen, og så synes jeg stille og roligt, at selv med Hackamore, så kunne jeg fornemme og mærke, at hun var ikke veltilpas, sådan hele ganacheområdet var utilpas, og jeg testede hende også med bid, og det var ikke nogen succes. Så det begyndte sådan at sætte sig fast hos mig, at der måtte være noget galt. Det er jo ikke bare ikke at ville gå med bid.
Nej. Og så tror jeg, så har jeg nok også været en af dem, der har set lidt for meget Facebook og faldet over dig i hvert fald på et tidspunkt. Og så gav det mening at få dig til at kigge på hende derfra, og der fandt du jo i hvert fald bestemt et tungebens problem. Ja, hun havde meget ondt i tungeben, og så var hun også skæv i kæben. Ja. Så hun var ret presset under det. Hun slog jo også helt vildt under ridning for dig med hovedet. Ja, det gjorde hun. Og jeg havde heldigvis ikke, skal man sige, presset hende selv. Jeg havde hele tiden prøvet at være tålmodig med jordarbejde og så videre, men jeg kom jo ikke videre. Og jeg tror også, presset hende, det har du ikke. Det Nej. jeg godt skrive under på. Men hun var meget ung første gang, du besøgte hende, og det jeg lagde mærke til, det var jo, at hun alligevel gav dig lov. Så det var ret tydeligt, at hun tog imod den behandling. Ja, hun ville hjælpe hende. Ja, så der tog vi et forløb hen over nogle måneder i virkeligheden, og fik det løsnet, og jeg mærkede ret hurtig effekt, synes jeg egentlig. Så kombineret med sådan rolig træning, så kunne jeg komme hen imod og ride med et bid. Jeg vil sige på den måde, altså i dag er der ikke forskel på, om jeg rider bid eller bidløs på hende. Jeg kan mærke med det samme, hvis hun får spændinger omkring det område. Det kan du også, fordi du blev hos os. Ja, jeg er stadigvæk med jer. Ja, og jeg tror, jeg lidt sådan fræk kaldte det wellnessbehandling, men jeg synes, det var rigtig rart at have dig på sidelinjen, og vi kom lidt videre og sådan hurtigt fange, hvis der kom nogle nye spændinger andre steder, men tungebenet har været ifølge dig sådan ret stabilt godt gående lige siden. Ja, det har vi ikke rigtig haft noget på siden. Altså vi er mere forebygget alt muligt. Noget at fange, hvis der skulle komme noget. Ja. Alt muligt andet. Som der er, når man skal træne sin hest op. Det er jo ikke unormalt. Nej, så kommer der noget nyt, og det skal man jo også acceptere og forstå, at nu er vi væk fra tungebenet, men så sker der så noget andet et andet sted. Så det har været rigtig rart egentlig at blive ved, ikke så intensivt, men at du kom ud og kiggede til os, og hun kunne helt sikkert også godt kende dig, når du kom. Det er vi heller ikke tvivl om. Nej, for hun er altså ret bestemt heroppe, skal vi lige. Altså vi snakker om tingene en gang imellem, ikke? Jo. Og det er jo faktisk verbalt, jeg snakker med hende, altså hvor Jubilee, nu bliver du simpelthen nødt til at give mig lov, ikke? Så bare lov. Ja, hun er meget tydelig i sit sprog med dig. Ja. Hun er virkelig skøn. Men Sofie, nu jeg stopper lige delingen, så kommer videoen af, hvor hun går, hvor jeg lige fortæller, hvad der sker. Ja. Og så tager vi det, der er sket efterfølgende. Du bliver bare. Yes. Nu skal jeg lige ind og stoppe jer her. Sådan. Så får jeg lige videoen her. Det er lige inden vi går i gang. Det er Jubilee, som har, vi ved ikke helt, men hun har formentlig slået hovedet og nakken. Og den er ikke på nu. Tilbage i Teams. Jeg prøver det igen, undskyld. Ja, det er lige mig og teknik. Sådan der. Så kan vi se smukke Jubilee. Jeg kommer med en lille forklaring på, hvad der også sker med hende her. Så hun kan for eksempel ikke, når hun skal fra det ene underlag til det andet, det er som om hun ikke rigtig kan komme over det, som I kan se. Så hun har faktisk rigtig, rigtig svært ved at skifte underlag. Og det kommer jo sådan lidt pludseligt, det her. Og så lige om lidt, så kommer kameraet ind foran, så vi kunne se, at hun går på line. Og det er fordi, at den øverste halshvirvel er skæv på hende. Og når den bliver ramt, så går hesten simpelthen på line. Og Jubilee er meget svimmel på det her tidspunkt. Kommer jeg lige tilbage til jer. Sådan. Så er jeg tilbage. Er du på igen, Jubilee? Eller undskyld, Sofie. Det må du godt kalde mig. Ja. Ja. Og du ringer jo til mig, fordi at du har været alt muligt igennem med hende, ikke? Og nu kender jeg jo Jubilee rigtig godt. Så og det skal så også lige siges. Ja, du har faktisk været der kort tid før, hvor
så var alt jo okay, og vi grinede nærmest af, at du kom forbi Ja, til hende, at hun havde det så godt. Og så står hun sådan der fra den ene dag til den anden. ja. Altså, det var ret voldsomt, ikke? Jo. Så, og du havde jo, ja, man må sige, du havde gjort alt, før du ringede til mig. Ja, vi havde dyrlæge og blodprøver og alt muligt. Ja, Ja, der var ikke rigtig nogen, der kunne hjælpe mig. Altså, der var generelt enighed om det, som du siger, med, at hun går på line, og for mig, det blev forvekslet også med halshed. Det kan man ikke se på videoen, men hun slog meget ud med højre forben, hvor det senere, da du og jeg taler, går op for mig, at det er simpelthen fordi, hun tager fra. Ligesom hvis vi andre slingrer og mister balancen, så støtter vi ud på et ben, altså den side, vi nu støtter os til. Men det blev forvekslet lidt med halthed ja, af dyrlægerne. hun trådte fuldstændig for på højre. Hun holdt alt balance over i højre forben. Ja, og smertestillende gav ingenting overhovedet, og du var heldigvis, altså du kom jo heldigvis inden for ganske få dage, og der var heller ikke nogen tvivl om for mig, at det var, at det gav hende lindring, i hvert fald i første omgang, da du bare havde første behandling på hende, ikke? Jo. Og vi Ja, så fordi da jo jeg først, ser hvordan hende, hun står og vejer i boksen simpelthen. ja, altså det er det første, jeg lægger mærke til, da jeg ser hende. Jeg kan jo faktisk se det ude fra boksen af. Og det er jo, når hun står og spiser hø. Hun står simpelthen og svejer fra side til side. Altså, så mit bud er jo, at hun har fået en på hovedet, fordi det er sådan, de ser ud. Så hendes vagusnerve er helt klart også fået en, plus hun så var skæv op i nakken, og så går de jo på line. Men altså, det var en vild omgang, den der. Ja, det var. Ja, og jeg vil sige, nu kender hun mig, fordi at, altså på venstre side var der jo ikke så stort problem, når jeg gik over på højre, blev hun jo rent faktisk rigtig, rigtig gal på mig, og alligevel så tilgiver hun mig jo, ikke? Jo, Altså, så kom det også, synes jeg, altså altså man kunne mærke sådan nede i brystpartiet også lige pludselig, altså det flyttede sig jo også, det er klart, når man går sådan der, så får man jo også, tænker jeg, alle mulige andre spændinger. Ja. Så der var nok at tage fat på. Ja, hun var roteret helt ned i brystet jo. Ja. Så, og hvad tænker du? Hvordan synes du, hun har det i dag? Jamen, hun kom så jo ret hurtigt, synes jeg. Altså, udover mig, der fjumede rundt og ringede til dyrlæger og tog blodprøver og alt muligt andet, så fik du lov til at arbejde i baggrunden. Så altså, der var mange ting i spil, men hun fik, og det skete i sommer, og hun fik ferie, hvor man så må sige, mens du behandlede, og der blev gået ture, og ja, 6 uger efter, der var hun sgu sig selv igen. Ja. Du har også lavet et rigtig stort stykke arbejde med hende. Det var en hård tid i hvert fald, fordi hun skulle jo også på en eller anden måde holdes i gang. Og hendes humør var jo ganske fint. Hun virkede ikke smertebetinget på den måde. Det gav god mening, at det var den her sådan nerveblokering, eller hvad det har været. Altså, fordi hun virkede egentlig faktisk ikke, som om hun havde særlig ondt nogen steder. Altså ikke andet end at trykke hende op i nakken. Det synes hun ikke var nogen særlig god idé. Nej. Men ellers, ja. Men det var hendes svimmelhed, der var det, jeg er ret sikker på. Altså, at var det største, ikke? Jo. Så jo, hun havde dage, hvor hun simpelthen ikke ville ud af boksen. Så. Ja. Men altså skønt, at hun er i fuld gang igen, og jeg synes, det er fantastisk, at du vil komme og dele din historie med os. Det var så lidt. Tusind tak, Sofie. Det var så lidt. Det er godt. Det er mig, der takker. Hej. Hej. Jamen, så nu har I lige hørt lidt fra de her historier, og så tænker jeg, jeg vil give jer 5 gode grunde til, hvorfor at man skal komme på kursus og selv lære kraniosakralterapi. Nummer 1. Mærk forskellen med det samme. Altså man lærer nogle blide teknikker, og den kan du altså tage med hjem første dag og begynde at træne på din egen hest. Og nummer 2. Forebyg, før det bliver til et problem. Altså fang spændinger og skævheder og ubalancer tidligt. Og nummer 3. Det giver en stærkere forbindelse til din hest. Det giver mere ro og tillid og samarbejde mellem dig og din hest. Og nummer 4. Det er, at man går ind og hjælper kroppen til at restituere, og det giver velvære, og man kan afspænde sin hest. Og nummer 5.
se hesten som en helhed og forstå sammenhængen mellem dens krop og dens bevægelse og dens adfærd. Så nu har du fået 5 gode grunde af mig, hvorfor man skal lære kranskransterapi. Og hvis du er nysgerrig på selv at lære det, så vil jeg lige gå og lave en hurtig gennemgang af, hvad mine kurser indeholder. Altså på modul 1, der starter vi med, at I lærer at måle hestens forpart op, og med det mener jeg, at man lærer at se, om skuldrene sidder lige på hesten, om kæben er lige, og så lærer man at afspænde de her ting, og hvordan man ligesom retter det. Og på modul 2, der lærer I så at måle bagparten op, altså om bækkenet er skævt på hesten, og om hofterne sidder lige, om korsbenet er låst, og hvordan I afspænder det og retter det her. Og på modul 3, der skal I kunne lave en fuld behandling. Der skal I kunne sætte modul 1 og 2 sammen. Og der sætter vi så også strækøvelser på. Og det giver vildt godt, når man har lært at afspænde og sådan noget. For så er muskler og sener sådan noget, så når man så strækker, så får man endnu mere ud af sin behandling. Så har jeg lavet et modul 4, som hedder Alpha KST. Og der er faktisk gået lidt ind og lærer jeg lidt om kranienerverne og tungebenet, og vi er også inde på kroppens diafragmaer. Og det er fordi, nu har jeg arbejdet et lille stykke tid med kraniosakralterapi, når jeg har taget 1, 2 og 3, så jeg har fået det lidt i hænderne, fordi det er faktisk kraniosakralterapi på et højere niveau. Og det synes jeg selv, det er enormt spændende, for I får lov at komme meget dybere ned i det. Så det er lidt om, hvad der er, og så er det også her på modul 4, når man tager alle 4, man får et kursusbevis. Og så har jeg lidt om kursusdagene, og det starter jo så allerede her i marts, og det er jo altså kun det her hold, jeg kører igennem i år. Jeg når desværre ikke flere, for jeg har altså også nogle andre ting, jeg skal nå i det her år, så der kommer kun et hold. Og det er den 14. 15. marts, og det er den 18. 19. april, og den 3. maj. Og så modul 4, det er kun en dag, den 13. juni. Og på alle de her 7 dage, der arbejder I med heste i stalden. Og vi er også oppe i rytterstuen, hvor jeg underviser jer, og alt det, I bliver undervist i, det går vi så ned og øver på heste. Og jeg går rigtig meget op i, at behandlingen, eller undervisningen, det er meget hands-on. Så det føles, altså sådan som det føles for hesten at blive behandlet, det skal I gøre på hinanden først, for jeg vil rigtig gerne have, at I ved, hvordan det føles for hesten. Så I lærer alt op i rytterstuen først, så gør I det på hinanden, og så går vi ned og træner på hesten. Og så vil jeg lige sige, at alle kan altså være med. Det kræver ikke noget, at man har en uddannelse eller noget for. Ja, vi starter alle sammen helt fra grunden. Så, ja, og I skal heller ikke have heste med, fordi at vi sætter heste til rådighed. Og hvis nogen af jer kommer langvejs fra, så melder I bare ind, så har vi nogle kontakter til nogle bed and breakfast i nærheden, som vi finder, og I kan få nogle gode priser på. Så, og det er fra 9 til 15 og alle dage, og så er det i Kirke Hyllinge. Så er der lige et billede fra vores kurser her, kan I se. Og så er der lidt om kursuspriser. Hvis man tager 1-3, så sparer man, eller modul 1-3, så sparer man 15%. Og hvis man tager modul 1-4, så sparer man 20%. Og der sparer du så 2.200. Så det er sådan lidt de tilbud, der er. Og hvis man betaler dem, man kan også betale dem 1 ad gangen, så får man altså ikke procenterne på den. Og hvis man vil sikre sig en plads på holdet, så sender man mig en sms til 21 82 46 69, hvor du så skriver kursus og dit fulde navn, og så sender jeg dig en faktura på 1.000 kroner, fordi så har du reserveret din plads. Man skal først betale hele kurset 14 dage før kursus start. Og hvis du stadigvæk er lidt i tvivl om det er rigtigt for dig, så har du altså også mulighed for at booke en gratis og uforpligtende samtale med mig, som handler om kurset. Og det er altså kun om kurset.
Og det er for at finde ud af, om det er noget for dig, og hvad er det præcis, I lærer på de her moduler. Og så er der også mange, der er usikre på, om det er noget, I tror, I kan finde ud af, men det kan I godt. Det er for alle og alle niveauer. Så I er velkommen til at ringe til mig, og der skriver I bare en sms til mig igen på 21 82 46 69, og så skriver I bare samtale. Og du forpligter dig overhovedet ikke til noget, hvis du gerne lige vil have en snak med mig, bare for lige at få lidt klarhed. Så til alle jer, der har været på webinar i dag, der har vi en lille gave. Og det er, at hvis I tilmelder kursus inden den 8. februar, så får I yderligere en rabat på 500 kroner. Og så ved jeg ikke, om der er kommet nogle flere spørgsmål. Der er kommet flere ind, kan jeg se. Jeg kigger lige med her. Brugte du tryk i munden på Sara? Kan du tage et spørgsmål? Der bliver spurgt om jeg har brugt tryk i munden på Sara. Den tror jeg altså, vi har haft en gang. Og det var det, jeg sagde nej til. Jeg tager lige nogle flere spørgsmål her. Har du haft gode tips, punkter, områder til heste med diarré og til en anden hest med gjordkrampe? Altså med diarré, det kan være rigtig mange ting. Den er sådan lidt tricky at svare på, fordi der er jo også forskellige tilskud til det. Men gjordkrampe, den er så lidt mere over i min boldgade, fordi det er tit skævt brystben. Fordi når et brystben på hesten, det har lagt sig en lille smule skævt. Jeg tænker, den rytter, der har en hest med brystkrampe, hun føler også, hun falder lidt til den ene side. Hun kan ikke svare på det. Hvem er det? Det er Nette. En, der hedder Nette, der spørger. Jeg tænker, at tit så føler man også lidt, man falder lidt til den ene side. Og så, hvis I forestiller jer, at brystbenet det ligger her, hvis så det er lidt skævt, så niver gjorden. Kan I se mine hænder? Ja, det kan man. Så niver gjorden lidt skævt op på, og det kan faktisk være en af delene også til at udløse gjordkrampe hos en hest. Jeg ser lige... Så har jeg uddannet hestemassør. Jeg tager dem lige her. Jeg er uddannet hestemassør. Vil dit kursus i marts være noget for mig? Får man en diplom eller et andet bevis på, at man har deltaget? Er der nogle prøver, man skal igennem for at bestå? Altså det tænker jeg jo bestemt kan være noget for dig. Og altså det er jo ikke en uddannelse, det er jo et kursus. Men på modul 4, der får I jo et kursusbevis, at I har været hos mig. Og hvis du er uddannet hestemassør, så må du jo godt tage den her del med og sige det, hvor at hvis man kun tager det her og ikke har en uddannelse bag i sig, jamen så er det til eget forbrug. Men du er jo hestemassør, så du tager det bare med som en del af din uddannelse. Men jeg har ikke prøver på den måde. Altså det er jo ikke en uddannelse, så I skal ikke igennem nogle eksamener eller noget som helst. Så nej, ikke andet, at I skal jo ligesom på træerne bevise, at I kan sætte det hele sammen, for vi har også noget bevægelse, hvor I skal lære at se, hvordan hesten går. Så kigger vi lige. Og der er en der. Ja, vi har også en dato her. Hvad hvis man ikke kan en dato? Så. Altså jeg vil råde til, at man i hvert fald tager 1'eren og 2'eren sammen. Og så kan man så vente med de 2 andre, 3'eren og 4'eren til året efter. Men 1'eren og 2'eren skal man tage sammen, for så giver det ikke nogen mening. De hører ligesom sammen. Så det synes jeg. Ja, der er en, der skriver her, at en hest, der har en skade på det udvendige kodebensligament, som ofte har trekantet øje, virker utilpas og sur. Han er jævnlig massør, og han har haft andre behandlere også. Kan hans utilpas være andet end skaden? Ja. Altså når din hest har ondt i det ene ben, så aflaster den på det andet. Sådan er det også med os. Kender sikkert en, der har ondt i knæet. Så lige pludselig får de ondt i det andet knæ. Så det er helt sikkert forplantet sig i din hestekrop et eller andet sted. Det er også derfor, biomekanikken kommer ind. Der har jo været så heldig at få en fantastisk træner, der ved alt om biomekanik, som jeg faktisk er begyndt at tage med ud i mine behandlinger, hvor man lærer at få sin hest til at balancere lige igen. Og der er altså rigtig mange skader, man kan stoppe med det. Også bare når man får øje for, om ens hest den er
ubalanceret. Hvis den går for på kun højre forben, til sidst så bliver det slidt. Og jeg tænker, at din hest, der står med et ligament nede i koden, den har ondt i det forben. Så måske ligger den også noget bag. Altså, den har helt sikkert også ondt andre steder. Så jamen altså, det var alt for mig i dag. Og husk, at I er velkommen til at sende mig en sms, hvis I vil høre mere om mit kursus. Så, og tusind tak igen af Annette og Sofie, fordi at I vil deltage i det her. Det er jeg yderst taknemmelig for, at I vil dele jeres historie med jer. Så jamen, tak for i dag.